Ny episode. Nej, hvad fanden gør du? Okay. Efter nu kommer resten. Sådan. Headshot. Wow. Bare rammer ham et eller andet mærkeligt sted. Headshot. Det er lige meget. Jeg laver video her, mand. Bare headshot. Headshot. Get out in the fight! Hvor er du nu? Ja, der. Så får lige at se nu her ting på hovedet. Han har ikke noget at komme til. Nej. Vi døde af det, det som der skete sidste episode. På min... Ja, doktorfælde. Det er ikke noget på det. Gud, hvor langt til det! Det så meget, det var spændende. Mikkel, som han vil have, vi skal lave til. Eller skal vi lave... Eller skal vi satse på, at vi får en kylling ud af det, som vi sikkert ikke gør? Wait. Det er Jesus! Det er meget meningen. Det synes jeg lige, det gør. Så derfor. Okay, let's go home. Hello, der er en video. Jo, vi har sat det. Men hun ser jo det til i sin video. Men det ser som en kald. Det er kort. Nå, det er en YouTuber. Han begynder get i det. Det er sådan, at det ser ud. Jeg var fucking heldig, ikke? Hvad skal du så? Så kommer du. Det er også fordi, du står der. Hvad er det, du laver? Nu prøver jeg at se, hvordan det er for mig. Lige om lidt. Når jeg kommer derhen, ikke? Hvor heldig jeg er, at jeg ikke så dig den dag, hvad du har sådan, gjort, som ikke er der. Så løber vi derhen. Her, så. Nej, lige om bag på chatten. Jeg kigger ikke. Så er sådan, oh my god. Nå, hvor er du? Hvor er du? Så siger du nok ikke. Det sprang på her. Jeg har ikke mere, ja. Okay. Gør noget med den her. Jeg mener det, Sofie. Kast den et eller andet sted, som jeg ikke smager på det. Sådan Mikkel. Jeg kan også lide det. Nej, venlig. Hvor kommer den? Oh shit. Jeg kan ikke binde det. Er det? Nej, det er ikke her. Er det her? Åh! Okay, jeg skal på... Her. Så nu kigger jeg.
Nej, hvorfor kan jeg ikke trykke ordentligt? Hvorfor jeg tror, at Så kast de ting, så jeg kan se, hvad var det jeg rigtig havde. Jernbukse. Ja, og du har ikke samlet os. Men du har ikke samlet det sidste op. Hvad mener du? Det skal gøre ligesom også. Nå ja, det passer med. Ja, og så på det. Inden så. Ej, det er lige meget, det gider jeg ikke. Don't care. Jeg forstår bare ikke. Okay, Ja, undskyld, fordi vi har lige brugt 6 minutter på det der. Mega fokus. Jeg har sådan arbejde. Men hvorfor? Ej, hvor er dum. Hvorfor altid? Jeg vil øve pladsen, og så er jeg færdig med det, som jeg vil give dig. Jeg kan ikke huske, hvordan man gør det her. Nu kan jeg gøre det. Jeg er så træt af vores ting af alle. Go down. Nice! It's going down the road. Ja, okay. Men det... Men det er mig. Sige hej. Sige du nå. Damn it. Det siger Damn it. det siger jeg også, for jeg kan ikke... Men det kan du ikke... Så nu henter jeg den. Nej, jeg har fundet... Nej, det har jeg ikke. Oh no. Ja, det her hul. Nej. Jeg gider ikke tage det her hul. Det er ikke... Er det her hul? Nej. Det er vel måske... Jeg synes, det var min udfordring. Nej, det var min udfordring. Nej, det er det min dårlige. Nej, det er din dårlige. Så går den mulige. Jeg kan vide, jeg har lavet til at lave den lidt fri. Men jeg finder det. Jeg var kudt. Jeg har købt en pauseudstøs. Au! Det vil du have gjort alligevel! Ja, og jeg har købt det på. Så er det det. Det værste er, at det er en stil. Men derfor er den henne! Jeg kan ikke finde vejen. Det er mig, jeg. Hvor er det? Hvor er det? Nej, ikke op. Her. Ikke den her vej. Her. Her. Er der en vej hernede? Er der en vej hernede? Hvorfor er der også en vej her? Det virker jo latterligt. Selvfølgelig har jeg ikke med noget. Gå væk med det der Java nam. Det er så forkert. Det er så forkert. Nej, det er nok det. Okay. Jeg ved godt, hvad det er, Sofie. Men jeg skal tage dit Kommer der ikke lava nu? Jo, Malte. Kommer der lava der in the house? At the home? Jeg skal bare lige se, om der kommer hjem. Lava derhjemme. Kommer der lava derhjemme? Jeg skal lige gøre det nu. Maybe take your sword.
Lava. Ja, Nice. nej. Det var også godt at kunne filtre ind, og så... Lad os bare sige, det skal der ikke ske. Det er hvordan jeg godt vil sige. Hvorfor stopper det med at komme til David? Den skal være grøn. Yeah, I'm gonna be green man. Jeg ved ikke, hvorfor du vælger grøn. Men kan du ikke lave den der? Du vælger grøn, fordi det er din yndlingsfarve. Det er fint. Hvorfor kan jeg ikke vise det, når jeg skal bruge det? Nej, det kan du lige lave den der blok. Den der. Den der. Lav en jernblok. Og så sæt 4. Nej, jeg er på Du vil virkelig bruge den, så jeg kan vise dig det nu. Hvad er det, du vil? Okay, har du min jern et andet sted? Kom nu, jeg har virkelig brug for det lige nu. Jeg har den, ja. Jeg har den. Og så skal vi bruge 4 guld. Det der. Der kommer stadigvæk lava to the house. Her. Skal du så langsomt? Så siger du dømme ud. Så venter vi på Malte, han er færdig. Nej, vi venter på Malte skal ud på toilettet. Det var sådan en pot. Hvor på den der maskine? Den her? Den, men der mange. Oh my god, det fik et her. De fik et stykke her. Det vil jeg ikke sige, ikke om jeg spiser lige min pølse. Må jeg se den? 200. Nej, det gør ikke noget. Ja, jeg kan se det. Men vil du lave en stor mange? Ja, meget gerne. Meget gerne. Når vi har brugt de her lige. Har du taget? Spis en tomater. Spis din grøntsager. Nej, for jeg har altid godt gjort det. Men du har spist dine kartofler. Ja, den har. De er røde. Okay, jeg spiser den. En. Nej. Det må jeg altså gerne. Hvad? Tag en ny diamant pickaxe. Nej, det må. Jo, men det er meget vigtigt. Hvorfor? Hvad har du gjort? Har du brugt den? Ja. Nej. Jo, jeg må godt. Jeg har hugget en blok. Ja. Ja, du har brugt den. For den sidste var heller ikke brugt den. Og så brugte du den. Så havde du måske også, så hvis du stadig havde haft den, så havde du også brugt blokken. Det er ikke meningen. Jamen, det er bare i stedet for alle de der blokke, jeg ikke gad tage. Jeg godt, den har ikke en blok. Nej, den selvfølgelig. Jeg skal se igen. Okay, Malte, hvis du bare lige... Nej, du skal ikke... Den er ikke færdig, Malte. Jeg skal ikke gøre noget for det. Vi kan bare sætte den på den der. Her. Ja. Men var der ikke, der kommer et kæmpe svær ud af den her? Ja. Så jeg sagde hej til Jeg skal ikke kunne se på dem. Det er bare oh my god, han er blevet så og fandme. Jeg skal lige noget. Oh my
bare med det første stadig ikke blevet foran sætning. Wow. Ved du hvad jeg ikke har spist i den her Minecraft-verden? Meloner. Nej, faktisk alt andet end kød. Har du ikke spist kød? Nej, det eneste jeg har, det er at spise kød og kylling. Jamen, nu kommer hun sikkert efter en time. Og jeg er helt færdig. Jamen, det var heller ikke helt færdigt. Men jeg glemte at crafte. Jamen, det var stadigvæk ikke helt færdigt. Ja, fandme. Det kommer lidt til mig. Okay, bare giv mig det. Jeg vil lige så lille skuffe her en af dem. Jeg tror, der skal ikke blive en af de ting. Og have det. Han har en tjernesvær lige nu. Han har gået sådan. Hvad? Han har en tjernesvær. Hvad? Så må han det. Så gør du. Jesus. Okay. Men det du har alt guldet. Jeg skal bruge 4 guld. Altså, vi ser, om vi kan møde på Red Bull sidste uge. Jeg skal tilbage. Okay, skal jeg svare. Så de kunne få det med. De kunne få mig med. Jeg tror, at jeg har fundet det mange. Det går fandme. Jeg håber, at jeg håber, at det stadig skal komme. Jeg er bange for, at de så på mig. Hvad? Det er faktisk ikke lade være med det. Det er så få mange her. Stop, spruce something. Nå, tjek. Det står låget. Det står fint til. Det er låget. Kom. Hold. De er mod mig også, på grund af, at du slår dem. Mod dig? Ja, de går mod begge, når der er nogen, der slår dem. Det er fiskerne. Okay. Ja, men... Hvordan kunne du få mig ned? Du slår 3 blok højt. Hvorfor det? Okay. Så bliver jeg nødt til at sætte lidt pil på grund af det. Jo. Svære, ja. Så sådan lige kan man lige stå. Jeg tror, det kan... Ja, okay. Ja, jeg tror, jeg ikke kan få det. Nå, okay, men alle tingene er så udfordrende, så fint nok. Ja, det er ikke det. Hvorfor er det perfekt, du prøver sådan lidt? Hvor kan du nok? Okay, så det er sådan. Sådan her. Du bare løb med ind i processen eller sådan. Det kan jo... Jeg tør ikke til. Hvad? Jeg er på færdig. Nej. Jeg skal lige ud. Okay. Jeg har tænkt på det. To sammen med pausen, ikke? Det siger jeg, det siger jeg. Ikke, du får altså. Jeg smider alle dine ting her. Jeg har pile. That's it. Ja, det er lækkert, så det er faktisk helt en god at komme til. Skal du komme til at læse noget? Ikke efter jeg har lavet det her.
Okay, jeg smider det. Så jeg smider det. Det var ikke her, man. Så advanced crafting set. Karl! Kom med det! Hvor er det? Okay, man løb. Hvad er galt med dig? Jeg svømmer ud. Jeg skal bruge et crafting table. Har du ikke magnetisme på? Jeg skal bruge 2 crafting tables til at lave et. Har I cykel? Nej. Vi har ikke noget. Nej, vi har ikke et. Jeg kan se, at den har. Hvordan? Bevis. Men det går ikke til. Okay. Mere smag. Nu er det sådan. Så. Da jeg sagde, at bruger lang tid på. Nu skal jeg bruge den energi, jeg får fra det. Men det var meget, de der tank fyldt op. Så. Hvor meget de der lavatank fyldt op. Efterhånden. Og så kan man få nummer 5. Nej, men for helvede. Okay. Jeg er så bange lige nu. Skrive. Nej. Og mine to løb godt. Nå ja. Jeg vil bare gerne lige... Kan du nogensinde det også? Skal man lave silver? Ja. Og det mener oh shit. De skal fyldes en gang tilbage. Shit. Well, shit. Okay, også. Okay, nu det. Kan man bare sætte den på her? Nej, det kan man ikke. Og nu skal jeg så bruge det der. Perfekt. Okay, Ja, det er okay, vi mister det her. Det er noget meget stort. Prøv at se en meget stort verden, vi har. Prøv at se her. Men mig er det noget, der laver YouTube-videoer. Ja. Det er ligesom noget, der stemmer. Ja. Okay. Hvor er du henne? Hvilket? Jeg har... Okay, hvor lang er den her episode lavet? Okay. Næste episode.